blink dem op. 50 sekunders boksning. I 10. omgang vinder på teknisk knockout. Efter 2 minutter, after 2 minutes and 58 seconds, winner by technical knockout, Lolenga Mock! Og han er så den nye WBO Intercontinental Champion, bosat i Hørning over i Jylland. Her ser vi supervisoren fra WBO. Men jeg synes også, vi skal have en tak du længer til Mogens Mave og Krantz af formanden for Dansk Professionel Boksforbund, Jes Andreasen. Det er jo Lolenga Mocks anden titel. Han vandt jo Giovanni Alvarez' IBA's internationale Europa-titel. Og nu kan han så tilføje endnu et bælte til sin samling. Det er det her WBO-bælte. Dansk Professionel Boksforbund, Jes Andreasen, lige Krantzen omkring halsen. Og her, Frank, der ser vi jo desværre for os et idol, som bliver nedbrudt. Nu er vi tilbage i de store spørgsmål. Skulle han ikke? Og vi må da håbe, at det her det var noget af det sidste, vi ser til Charles Brewer. Ja, det er klart, det håber jeg selvfølgelig er sådan en stor bokser, som Brewer han lægger handskerne på hylden, men det tror jeg desværre ikke. Jeg tror stadig, der er nogle penge hen for ham, ved han møder de unge opkommere. Ja, her hvor vi ser det sidste, det første her, hvor han er ryger til tælling, hvor jeg fik fejlæret Saka Mokba i gulvet. Det var selvfølgelig Charles Brewer. Men vi må virkelig sige, at de 6 forløbige kampe, vi har set, Frank, det har været høj klasse, det har været spændende alle sammen, og drama og det hele. Her hvor vi ser Brewer, han glider. Se, hvor vigtigt det er, at de får tørt ordentligt op i ringhjørnet. De burde gå ud over ens egen mand, som det gjorde her for Brewer. Ja, man kan sige, det var Brewer her, en glider. Det er det, der starter det hele, for man kommer op. Og vi har den nye WBO-mester nede hos Ib Søby. Mr. Mock, congratulations with the new title. Yeah, thanks so much. What was the key in this match? And this match is very important for me because it's one big step of my career. Yeah, but the key to break down Charles Brewer, how did you figure that out? You know, it's a boxer, you have more experience. And then it's not somebody so you can rush, you know. You have more experience, so now I try like to time him because Reds, he have also more power, and then I know also it's good to me to try to keep him busy, so don't relax, because if I keep him busy, then I try like to make him to miss some punch. If I see like he miss like 3 or 4 heavy punches, so now I know I take advantage, so now I can try like to take advantage from there. When did you knew that this was in your hand, now it's my match? The time we reach from, in the first round, the time I tried to open a bit, I say I try to catch him. And so now I can't rush because I have more experience, so let me take it easy. So I come to see from round 4 and round 5. And then from there I come to see now, to try to calculate if he makes punch, and then I try to charge more, to try to keep him busy. What does this mean? You said it before, it's a big step in your career. What's going to happen now to Mr. Mock? Yeah, okay. Now Mr. Mock is going to be the world champ. Because now I take WBO International, I have also WBA International too. So now I know this is going to pick me in the ranking. Now I know from tomorrow I'm going to contender number 10, and then that's a big step, and then I can challenge the champ anytime. But are you going to stay on a Danish contract? Yeah, I'm still in Danish contract because I live in Denmark, so it's good for me to
to be in Danish contract. I'm Danish contract. But will it be with the, with Team Palle or wherever? Yeah, yeah, I'll be in Team Palle. Okay. Yeah. So we can see you again, maybe as world champion one day. Okay, thanks so much. Yeah. Congratulations. Okay. Og ved siden af, så har vi også vores WBA-verdensmester Mikkel Kessler. Træd lidt nærmere, Mikkel. Jeg tror, der er mange her i hallen, der også lige vil hilse på dig. Mikkel, hvordan vurderer du den her kamp? Den bølger jo meget frem og tilbage. Er du enig med Mok i, at han synes, han havde styr på det fra sådan 4/5. Omgang? Ja, nu havde jeg svært ved at høre, hvad Mok sagde, men altså, jeg er rigtig nok. Han ligger rigtig stærkt ud i første par omgange, og hvor han helt sikkert vinder, og vi sidder og diskuterer det nede på rækkerne. Men Brewer, han har en masse rutine, kan man se, og han kan nogle fantastiske ting en gang imellem, og derfor kommer han lidt mere ind i kampen, efter jeg er med 4/5. Omgang. Og så begynder jeg, Lønninger Mok, jeg synes, han begynder at blive træt, men jeg ved ikke, hvor lang tid han har forberedt sig til den her kamp. Men til sidst, så synes jeg, han får mere og mere styr på ham, men altså, jeg var helt sikker på, at det ville gå 12 omgange, og så klipper han ham lige til sidst, og så er kampen forbi. Er du lidt overrasket over, at Brewer alligevel hurtigt blev slidt? Nej, fordi altså han er virkelig, virkelig dygtig, og han laver nogle temposkift lige pludselig, som jeg ikke lige regner med. Så nu kan jeg se på nogle af de slag og nogle af de kombinationer, han har, og hvordan han forsvarer sig selv. Han ser træt ud, men alligevel ikke hele tiden, så det er en meget svær modstander at gennemskue. Sådan en som Mok, han får lige pludselig nu blæst gang i sin karriere. Han næsten som sensationelt ryger han ind og bliver rangeret osv. Hvor langt kan han række? Jamen, jeg tror, at han kan række rigtig langt. Jeg har engang sparet med Mok i CK, der var han også rigtig god. Altså, hvad kan jeg sige? Altså, med sådan en kamp at vinde over sådan en... Nu var det så ærgerligt, at Martin Nielsen ikke blev taget den, men det var så godt, at Linker Mok, han kunne få den. Og det sætter selvfølgelig gang.